Nå, det er så tredje gang, jeg skal til at lave den her fucking video. Det jeg skulle til at vise jer, det var, at jeg vise jer, at nu har jeg skiftet over på den anden side af nålen. Der er lavet til lakplader. Og så ja, det her, det er nålen til lakplader, så ja. Nu vil jeg vise jer, at det er, den er lavet til lakplader, og ja. Så 2 sekunder igen, så... Nå, god dag igen. Nu vil jeg vise jer, hvordan den lyder. Altså, den lyder sikkert elendigt på min telefon, så det er lidt livligt. Men jeg er glad for den, og så... Kameraet sikkert fucked igen. Ja. Så, men det virker. Og jeg er glad for det. Og nu siger den klik. 3, 2, 1. Sådan der. Og ja, så ved I godt, hvad jeg gør. Så ja. Bum. Så ja, det er den her pladespiller. Den er jeg glad for. Så vi ses lige om lidt, når jeg har lyst til at snakke lidt mere.